corner to your left-hand side, you can now see the Navy's old torpedo hangar, built in 1954 and in 2002 converted into apartments. Her an der Ecke links sehen Sie nun die alte Torpedohallen der Marine in 1954 erbaut und in 2002 zum Museum umgewandelt. På hjørnet til venstre ser I Forsvarets Søværns gamle torpedohangar opført i 1954, som i 2002 blev opbygget til lejlighed og tegnet vandkunst. In front of us to your left-hand side, you can now see many old cannonball sheds built during the Napoleon Wars. Und vorne links sehen Sie viele alte Kanonenbodenschuppen während die Napoleonskrigen erbaut. Og foran jer på jeres venstre hånd, der ser I nu mange gamle kanonbådsskure, der er opført under Napoleonskrigen. And on your right hand side, we have the freezer Christiania. Den resten Freistadt Christiania. Og så er der et område, der grænser op til Fristadt Christiania. In the horizon to your right hand side, you can now see a triangular building. That's a new incineration plant with artificial ski slope on the rooftop. Am Horizont rechts sehen Sie ein dreieckiges Gebäude. Das ist eine neue Verbrennungsanlage mit einem künstlichen Skilaufe an der Dach. Copenhagen genannt. Og ude i horisonten på jeres højre, der kan I nu se en nyt forbrændingsanlæg. Det er en trekantet bygning, og der er en kunstig skibakke på toppen med navn Copenhagen. And please look straight forward and sit down as we sail under this. Dieser nächste Brückensegel. Som i dag rummer den kongelige afslutningssang med tusinder af skulpturer og kopier af skulpturer fra hele verden. To your right hand side, you can also see the landmark of Nyhavn, the beautiful old mast crane built by King Frederick V in 1749. It was used to install the masts on the sailing ships with. Und rechts sehen Sie auch das Wahrzeichen von Nyhavn.
die schöne alte Mastkran von König Frederik V in 1749 erbaut. Deres højre hånd, der giver os sin nyhedsvaretegn, Frederik V smukke gamle mastekran opført i 1749. Den blev i sin tid benyttet til at installere master på skibe med. To your left-hand side, you can see two small white buildings. Dann sehen Sie die schwarze Boot, Dänemarks letzte U-Boot, die auch die Seehund genannt wird und während die irakische Kriegen benutzt. An der Ecke rechts sehen Sie eine kleine grüne Boot, das ist die alte Torpedomissile Boot Seestad, ein Teil der dänischen Verteidigung während des Kalten Krieges, und das große graue Schiff ist die Fregatte Peterskram. Til lands kan I se Danmarks sidste ubåd, Salen, som også var som ser i forbindelse med krigene i Irak. Det er sortebåd. Til lands kan I i hjørnet se den lille grønne torpedomissilbåd Seestad, som var en del af det danske koldkrigsforsvar, og det store korskib af Fregatte Peterskram. Kajakdel. Og foran jer på jeres højre hånd, der kan på jeres venstre hånd. Der kan I se to små hjørn med grønne tage. Det er her kommer Frederiksholm Bridge, inden vi går rundt og kommer til Dannebro. And if you look in front of us to your right hand side, you can now see a very beautiful white and yellow ship that's a Royal Yacht Dannebro, named after the Danish flag. And here vorne rechts die königliche Yacht Dannebro, nach der dänischen Flagge genannt. Og her foran jer på jeres højre hånd kan I nu se et fantastisk smukt, hvidt og cremegult skib. Det er kongeskibet Dannebro. The white sculptures on your right-hand side were made in 1996 as Copenhagen was a cultural capital of Europe. Die weiße Skulpturen rechts wurde in 1906 und Kopenhagen Kulturhausstadt Europas wurde. Die hvide skulpturen på jeres højre hånd kan blive opført i 1996. In front of us to your right hand side we have Langelinje K, where the international cruise ships will dock throughout the summer. Foran jer på jeres a gift to Copenhagen from Carl Jacobsen, son of the owner of the Carls Bastion in 1913. Die Statue der kleinen Meerjungfrau war ein Geschenk von Carl Jacobsen, Sohn des Gründers der Carlsberg-Brauerei in 1913. Statuen war lavet i København for Carl Jacobsen, søn af grundlæggeren af Carlsberg